jo en gruppe omvendt psykologi, som elsker at lege med ordstillinger og ordbetydninger. Det er de to rappere, Balthazar og Klaskefar, som er simpelthen er nogle ordkonnoisseurer. Det er endda det rimer. Men de er simpelthen så dygtige. Hvis man hører den her plade igennem, så er det som om, der er ikke engang et ord, der er tilfældigt. Hver eneste ord på linjen har en betydning eller et eller andet. Noget af det, som jeg har valgt ud at slå ned på, det ligger allerede tidligt, det vi hører i omkvædet. Hvis dit eneste mål i livet er dit mål om livet. Det er meget, meget simpelt sagt, men det er jo meget, meget rimelig vinkel på det på en eller anden måde. Og så er der den her, jeg synes er fuldstændig genial, som Klaskefar siger i det første vers. Det er forbudt. Det er forbudt at veje Instagram for meget. Ja, det er altså, den er genial. Han spiller på Instagram og Instagram, hvor det hele det foregår, ikke? Det er sådan nogle små detaljer, som jeg synes er fantastiske. Og den sidste, som Balthazar har, hvis du ligner et skelet på et kamera, skal du nok ikke overveje at lægge vægt på at tabe dig. Lægge vægt på at tabe dig. Altså det er sådan noget, som får min hjerte til at eksplodere, når jeg lægger mærke til det her. Også fordi det er så teknisk skrevet, så kan jeg høre nummer 5-10 gange, hvor jeg stadigvæk fanger nye ting. Hov, det der kan sgu også betyde således og så videre. Men det er blandt andet sådan noget musik, som vi sætter pris på, eller som jeg sætter pris på i dag, og dyrker rigtig meget. Jeg ser rapperne i dag som moderne protestsanger i mange tilfælde, som jeg nævnte tidligere, der er opråb til politikere, og der er mange sangtekster, som på en eller anden måde er opråb og kritik imod samfundsstruktur osv.